Jeg hedder Michelle, og jeg har været i gang med at uddanne mig i 2,5 år. Hej, jeg hedder Louise, og jeg har været i gang med at uddanne mig 2,5 år. Hej Birgit. Hej. Jeg hedder Michelle, og jeg er social- og sundhedsassistentelev. Min baggrund for at vælge den her uddannelse, det var, at jeg har arbejdet 2 år i hjemmeplejen som hjælper. Og så søgte jeg nogle nye udfordringer, og jeg ville gerne udvikle mig, både mine personlige og faglige kompetencer og få en bredere faglig viden. Den her den hedder en Peak Flow, og den vurderer din lungekapacitet. Og så tager du den her i hænderne, og så tager du en dyb vejrtrækning, og i et hårdt pust, der puster du ud alt, hvad du kan. Selvfølgelig er jeg nervøs, når jeg skal stille op til skills. Bliver let til grin og fjantet og bange for at dumme mig på scenen og falde over et eller andet på scenen. Og jeg overtager lige herfra. Jeg har valgt at tage den her uddannelse som social- og sundhedsassistent, fordi at jeg kan ikke sidde stille på skolebænken i gymnasiet, og min største drøm det har altid været at være sygeplejerske. Og at man kan gøre det den her vej igennem, og have med mennesker at gøre hele vejen igennem, det er fantastisk. Nu vil jeg instruere dig i, hvordan du skal holde skema over Peak Flow. Jeg har oplevet, at uddannelsen den har gjort mig til et helt andet menneske. Mere åben og mere selvstændig. Den her, den får du med hjem, og så tager du den med til mig, hvor du har udfyldt den om 14 dage, hvor vi ses igen til kontrol. Jeg synes, Michelle hun er en rigtig, rigtig dygtig og klog pige. Hun er god til sit fag, både på skolen og i praksis. Jeg synes, Louise hun er en rigtig, rigtig klog pige og en super sød pige, altid med et smil på læben. Og jeg glæder mig til at danne hold sammen med hende.